Hej, velkommen til den her video. I dag spiller vi Murder Mystery. Vi har lige været i gang med en runde, så det er derfor, der står det her på skærmen. Jeg har lige... det var mig, der gjorde, så vi vandt den her runde. Har du spillet sammen med Johanna, var det? Og vi skal hoppe ind i game-chatten. Game-chatten. Det bliver en hvordan gør man det? Du går bare ind i der, hvor du plejer at gå ind. Der står voice chat. Vi er inde i game chat. Og der er ikke rigtig nogen mennesker herinde, men når Johanna kommer herind, så er det fint. Hej Hjalte. Halløj! Bare du ind. Okay. Ejes Lilluften er også storebror. Ja, du spillede med mig i går. Mhm. Ja. Ja, jeg er med min mor. Johanna, hvor er det? Johanna, jeg er oppe ovenpå, hvis du kan se. Hjalte, er du morder? Ja. Jeg inviterer dig lige, okay? Til game eller til party. Hej. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at gøre. Jeg kunne lige pludselig tale med dig. Jamen, det er fordi, du er lige ved party-chatten. Jeg bruger bare den der ting. Ja, du har kommet til at lige party-chatten. Så skal du gå ind der igen. Altså, du skal bare gå ind der igen på mikrofonen og sige til party-chat. Altså det der tegn mikrofon. Ja, sådan der. Det er godt. Prøv at sige noget inde i mikrofonen. Hej. Okay, sådan der. Dejligt. Jeg tænkte også sådan. Men hvordan kommer man ind i med voice chat? Det der chat? Voice chat? Nej, det Eller der game med chat? game chat. Okay. Jeg har 2 voice options. Voice method og voice chat. Og lige nu er den på friends og teammates.
Altså, for mig hedder det bare game chat. You are not in a game med. Det hedder den for mig lige nu. Der står også en op ved mig. Der står der også, you are not in the game. You're not in a game, ja. Ja, så er det den, du skal trykke på. Hej Oscar. Hej. Det der Oscar. Ja. Han kan bare ikke huske. Walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad walks down. Det er de eneste to das, jeg har. Right foot creep, walking with that heater. Mig og Johanna, skulle vi lave den der challenge? Det ved jeg ikke. With that heater. The devil under your feature on your way to see him. Nej, jeg vil gerne spille Murder Mystery. Okay. Men for alligevel også Cloud Challenge i den måde næste uge. Så Hvad var det? det er fordi, at mig og Johanna, vi havde snakket om, at vi skulle lave sådan en challenge, hvor vi skulle klare alle missionerne i den her season, eller den her opdatering, nye opdatering. Prøve at se, om vi kunne klare alle. Jeg gad godt have det der skin, man kan låse op for. Jamen det gør jeg også, men det må jeg ikke. Jeg har V-boksen op til det. Jeg må ikke engang få V-boksen. Hvorfor? Det er hver måned, at man får V-boksen. Louis sagde, I gjorde. At vi ikke gjorde. Vi får V-boks hver måned. Men jeg får ikke V-boks i 2 måneder lige nu. Hvorfor? Fordi mit nye tastatur, jeg har fået et nyt tastatur, og der har jeg brugt de 2 måneder på det. Men I må gerne hoppe ind på min kanal og se. Du må gerne hoppe ind på min kanal og se mine videos. Hvordan fik du egentlig downloadet Discord igen, selvom din mor havde lavet en kode på det? Det ved jeg ikke. Downloadede du bare? Nej. Var det din mor, der downloadede det? Hvem var det så? Ingen. Nå, du har ikke slettet det. Måske. Altså lige nu er jeg den eneste person, der gør det. Right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad, walk down, face them with that heater. The devil under your feature on your way to see him. For man kan gå tænde noget lys. Look around, stay low, Nå, make det sure bare they don't see you. Catch some bad, walk down, face them with that heater. The devil under your feature on your way to see him. Right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad, walk down, face them with that heater. Jeg lader du sidde og lade være med at danse, når jeg synger den der. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad, walk down, face them with that heater. The devil under your feature on your way to see him. Right foot creep, walking. Der er ikke nogen, der joiner i hvert fald. House. Hotel. Hotel, please. Please drop all your weapons. Er vi de eneste? Ja. 3 af de eneste. Indtil der er nogen, der joiner. Det gør der i hvert fald på et tidspunkt. Jeg er innocent. Jeg nåede slet ikke at så være på se, hvad jeg blev. Så burde du være morder. Det er kun noget, en mor, der vil sige. I have a little... det er Jalle, der er. Hvem er det egentlig, der er bladet? Min lille søster der. Nej.
Okay, så lyder hun bare. Wow. Det er godt nok ikke kun sød. Det er godt nok en lille sød lille bror. Nej, wow. Lille søster i. Hvornår bliver hun? Har prøv at se, hvordan den ser ud, når det er nude. Right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad, walk down. Jeg vil gerne lave en video, hvor jeg laver en challenge i en Battle Royale. Jeg er blevet innocent. Det kan du ikke. Jeg er innocent. Så, nej, jeg kan ikke. Du må være lidt. Det er noget ægte morder, vil jeg sige. Hvad er noget ikke det mor, der vil sige? At jeg er morder. Nej. Ja, jeg sagde det. Du har ingen beviser. Der er ingen beviser! Jeg hørte sådan lidt svært. Bare giv op, jeg har vundet. Du må ikke campe ved pistolen, Johanna. Det må jeg da godt. Nej. Det gør hun. Okay, nu gør jeg ikke. Jo, du gør. Næh. Hjelte, pas på. Jeg kan ikke komme hele vejen derhen, så det er jo lidt umuligt for mig. Så skal jeg stå Vi kommer aldrig videre. her i 2 Nej. minutter. Så står jeg her i 2 minutter. Jeg har ingen anelse om, hvor Jelle er. Jeg ved godt, hvor han er. Du er god nok. Jeg tør ikke rigtig gå nogen steder hen, fordi jeg er bange for, at så lige pludselig kommer han og tager pistolen, og så dør jeg druk. Right foot creep, walking with that. Hvad? Jeg gav dig en lille hint, Johanna. Hvad? Jeg gav dig en lille hint der. Gør du det? Right foot creep, Når at du går? right foot creep. I feel like that's a bad idea. Han er på vej hen til dig. Jeg er med dig, Johanna. Like where? Hjelte væk. Men Johanna, det er ikke engang sjovt, du camper. Man må ikke campe, det er ikke sjovt at campe. Jeg campede ikke, og camp det står lige under rundt. Nej, det er ikke. Camp, Jeg ligger bare og slapper af. Jeg slappede bare af. Han var ikke død, han slap på mig. Right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch some bad, walk down, face them with that heater. The devil under your feet, you Der er i hvert fald ting om, hvad jeg skal have. walking with that heater. Er der nogen, der Look gerne vil lave around, en stay challenge? low, make sure they don't see you. Mig. Bad, walk down, face them with that heater. The Mig. devil under Hvis I begge to gerne vil, så må I gerne det. I guess so. Jeg er ikke morder. Jeg er ikke morder. Det er jeg heller Jeg er ikke. heller ikke morder. Der er en af jer, der er søs. Jeg har lige været morder. Ja, men det er altså dig. Men jeg er ikke morder.
Det er jeg heller ikke. Er du seriøs, Nino? Nino prøver bare at komme ud. Man kan ikke engang komme ud herfra. Hvem er sheriff? Det er jeg. Kom nu, elevator. Det er dig, der er. Jeg ved det. Den, der hopper en morder. Johanna, jeg sværger, det ikke mig. Det kan du høre. Johanna, jeg er her. Jeg er her. Du kan høre. Jeg ruller på musen. Det kan være, du har den op over musemod. Ja, det havde den også. Men jeg ruller på musen der på, hvor man plejer at rulle. Jamen, hvis den ikke er på musemoden, så dur den ikke. Jo. Det gør den, Johanna! Jeg sagde det jo. Min gør ikke, men okay. Min gør. Jeg vandt. Oh my god, Johanna. Men jeg tror bare, jeg spiller bedre. Altså med dem, der gerne vil med det. Hvem livede lige? Det gjorde jeg. Hvor er Hjalte? Han seriøst livede. Han er væk. Nå, hvor er han? Er han livede? Ja. Det er fordi, jeg gerne vil lave sådan en... Vi ses til næste video, eller short video, men jeg kan se, at jeg har optaget kun 17 minutter. Og det er nok for en video. Vi ses til næste video, eller? Det går nok kort. Short video. Hej.